Jeg har en idé, vi sætter dig på det der træl, eller? Jeg sætter den på træet. Så hop ned, mester! Okay, se bare en godt siden. Film! Væk for helvede, der falder. Det går 10 minutter. Okay, jeg filmer. Et holdermund. Hvor er der en lyd på? Og ingen sparker til den. Okay, nu kan jeg tænke på det. Det går hen på spidsen, så den gør. Det går ikke fint, jeg bliver af med det. Nej, det var det, jeg ville ned med. Hvem fjerner i nogle kasser? Vi står der. Nej. Jeg står her. Hvad kan du da med det? Det er jo røven op, og så er det røven ned. Den holder til helvede. Altså, det der, det får for, det skal noget, det skægt ned. Jo, gør det. Kasper. Kasper, du gør det. Oh my god! Oh, sindssygt! Kommer du løbende? Hey, Britt! Hvad med jeg kommer ned og holder den anden? Ja, det er vi i gang med. Jo, jeg kan godt holde, jeg var lige... Jeg kommer ned, Dennis. Ja. Der bliver fandme helt det lort, der ser det hele Lars Bæk over. Du filmer bare det hele. Han er jo Lars Bæk, og dør, fordi der var en kigger inde. Klar, kom så! Oh my god! Jeg kan bare ikke mere! Nej, han er hvis de slipper, så tror jeg, det skal Nej, nu! Hvad er du gang i morgen? Prøv at se, du klar. Nej, ikke sådan der. Runder ind. Prøv at hoppe op på det. Så kæft. Bare læg dig på den, eller hvad? Altså, flyve. Hey, jeg skal lige prøve noget. Prøv lige stille her på enden af stigen. Det kommer jeg bare sparker til den her. Flyver mig lige på dig. Kom nu. Ja. Stille han på enden af stigen. Hvorfor? Fordi jeg får en fandme ned i jorden. Ja, okay. I skyder bare i ryggen, så. Nej, hvorfor skyde? Jeg skal bare ramme dig. Det er lige for en god. Det er lige for en god idé. Jeg har så hopset på den. Ej, det er selvfølgelig var stort for. Nej, det Den er ødelagt. Så er det fast. Du tjekker. Hun tror, jeg skal gøre næsten min tid, det der. Hey, prøv lige at sætte dem op, så en Kasper. Ja, men bare så nok, hvis han er så smart i ryggen. Kom lige med sidste. Hvor væk bare vil. Tak. Det var Morten. Kan du hoppe lige deroppe? Ja, jeg går over, Kasper. Kom så! Jeg vil gå over, det gør jeg ikke. Jeg hopper ind i den. Ja, ja. Fuck, det er jo galt, det der. Hansa casting! Ja, vi er stærke. Har de følelser? Hvad fanden?
gør jeg også. Hold nu kæft! Svag, den kan tynd i hovedet, Ennis. Svag. Jeg ligger der ved flykker med min pæt. Og det skal vi. Skal du ikke? Skal jeg bære dig? Vi tager på stien. Ja. Det går pisse ondt. Jeg skal op på stien, så bare vente til hovedet en gang. Åh, kæft, det var godt for dig, mand. Stiller.